Og så til en god nyhed fra IT-verdenen. For mens softwarebranchen er lige så hårdt ramt af den økonomiske krise som alle mulige andre, så boomer den del af branchen, der beskæftiger sig med business intelligence. Groft sagt, så er business intelligence software, der kan analysere store mængder data og for eksempel give en virksomhed svar på, hvordan den typiske kunde handler. Dermed bliver det lettere at målrette markedsføringen. Mens softwarebranchen generelt regner med et år med nulvækst, så vokser business intelligence på trods af krisen med 3-4% også i år. Og så skal jeg sige velkommen til dig, Gert Laursen. Du arbejder med business intelligence i dit daglige arbejde hos Mærsk. Og så har du været med til at skrive den her bog, der netop handler om business intelligence, og som er ved at blive oversat til engelsk. Ja. Prøv lige at starte med at give mig et par eksempler på virksomheder, der har været gode til at bruge business intelligence. Der er mange eksempler, og der er mange brancher, hvor det går rigtig godt med brugen af informationer. Et eksempel kunne være Tesco, der er det engelske svar på Netto, hvor man har valgt at give kunderne et fordelskort. Og i forbindelse med, at man registrerer sådan et fordelskort, så finder de også lige ud af, hvor mange man handler ind på vegne af. Med den information i den ene hånd, og så en viden om, hvor mange kalorier man køber, for det kan man simpelthen beregne. Så kan man jo se, hvor stor en del af alt sit vareforbrug, man køber i netop Tesco. Man kan også se, hvilke varer man ikke køber. Og så kan man målrette kampagner, for man har også deres e-mail. Så det er sådan en meget konkret måde at studere ens købemønstre på? Det kunne være en af de måder, der er utrolig mange måder, men det er en af de helt konkrete måder, ja. Ja, og jeg ved, du siger, at det er også noget af det, General Motors faktisk sidder og laver lige i øjeblikket formentlig. General Motors sidder og laver, de sidder nok og arbejder med de samme informationer, men på en lidt anderledes måde. For de er i en situation, hvor de må sætte sig ned og identificere, hvilke forretningsområder der er profit i, kort sagt, og hvilke der skal lukkes ned. Der er selvfølgelig også lidt strategi i det, så sådan en hummer der går og griser rigtig meget i miljøet, den har ikke særlig meget fremtid. Men det er de samme informationer, som de sidder og bryder ned på for at afdække, eller hvad der kan bibeholdes og hvad der skal sælges fra nu. Så man hælder alle sine data ind, og så kan man stille konkrete spørgsmål til, hvordan skal vi så handle på basis af de data, vi har her. Det er sådan, man gør. Er det ja, det er systematisk ind i at indsamle alle de her elektroniske spor, der ligger rundt om i organisationen. Læg dem ned i sådan en kæmpe stor container. Der findes et firma, der hedder Oracle, det er meget sådan sigende for, hvad tankegangen er. Fordi hvis man har et virkelig, virkelig svært spørgsmål, så kan man så gå hen til sit data warehouse, sin analytiker, stille spørgsmål og forhåbentlig også få svar. Og hvorfor er det så, at det går særligt godt for den her type software lige nu? Der er mange grunde. Primært er det jo nok et spørgsmål om, at business intelligence-branchen er blevet moden. Og det betyder, at omkostningen ved at få de her software er kommet væsentligt ned. Det er også risikoen ved, at det går galt med implementeringerne. Og generelt har man haft implementeringsrisikoer med omkring 70%, så man må næsten forvente, at de gik galt, når man implementerede det. Men det er særligt godt i krisetider, ved jeg. I krisetider så giver det der nogle muligheder, for det der foregår i en virksomhed, når de siger, at nu skal vi finde vores kerneprocesser, så er det meget ofte to ting, der bliver fokuseret på. Det første det er at finde ud af, hvem er mine profitable kunder. Så det gør man tit det, man simpelthen udregner de guld, sølv, bronzekunderne. Guldkunderne er dem, der leverer mere end 80% af profitten til virksomhederne. Det vil du gøre alt for at beholde. Det er jo din kundebase. Du har din mellem sølvkunder, som du prøver at vækste lidt. Og så har du så dine bronzekunder. Det er dem, du rent faktisk taber penge på at have som kunder i dag. Og der må man jo så finde ud af, at man kan skrue priserne op, så den bliver profitable, eller går deres vej. Lige meget hvad, så tjener du penge i den sammenhæng. Også hvis man taber kunder, man jo mister penge på, kan man sige. Ja. Men det lyder jo næsten som om, du synes, at business intelligence er en forudsætning for at klare sig igennem en krise. Afhængig af virksomhedsstørrelsen. Små virksomheder, hvor hvis du har en lille købmand, og du kender alle dine kunder, så vil jeg næsten tro, du kunne klare det lige så godt i hovedet. Men store virksomheder, internationale virksomheder som General Motors, vi så på før, de er så komplekse og så komplicerede, så de bliver nødt til at have informationer, der overvåger hele tiden deres forretnings- og processer, og i særdeleshed deres omkostninger. For arbejder du med udgangspunkt i strategi, så kan man arbejde med udgangspunkt i, at man er innovativ, ligesom vi kender fra Apple, og det går også meget godt lige nu. På et tidspunkt bliver det selvfølgelig også kedeligt at se på. Man kan arbejde med customer intimacy, som man kalder det. Det er sådan noget, vi snakker om med Tesco, teleselskaberne, deres loyalitetsprogrammer, måske SAS, hvis man skal ud og flyve. Og så endelig så kan man arbejde med det, der hedder Operational Excellence. Og det er et stort fokus på at have en effektiv måde at frembringe og distribuere sine produkter på. Altså simpelthen være billig, have styr på sine omkostninger. Og det får man lettest på den her måde. Jeg skal lige nå at spørge dig ultrakort her til sidst. Det er jo sådan noget her, konsulenter har lavet før i tiden. Ja. Bliver de arbejdsløse nu? Altså, hvordan er det, vi sagde? Jeg har selv været konsulent i gang, som man siger, lederen han består, men eller hvordan er det? Nej. Ledere forgår, og konsulenter består. Ja, det er nogenlunde i den retning, ikke? Men der er jo så vækst i markedet, det er jo godt for dem, men omvendt så er det selvfølgelig også noget, dem kan skære hurtigt fra. Så det er derfor, at det går skidt for dem og godt for programmerne lige nu? Ja, det kunne være det den vej rundt. Tusind tak, Gert Laursen, fordi du kom og fortalte os om det her. Mange tak. Og det blev så, hvad vi havde på programmet for i dag.